Var det okay? Var det godt, det her? Fut. Var det noget ved? Var det godt? Det var vist lige, hvad du trængte til, var det ikke det? Er du okay med den? Bip, bip, bip. Hvad siger det? Se, du kunne selv komme op. Hvad? Du kunne selv komme op.